Og velkommen tilbage til Team Fortress. Ja, velkommen til når vi sad af Team Fortress 2. Ja, igen. Og vi er imod dem igen. Yes. Jamen Blankholm og Thorsten. Min ven, en af mine venner. Ja, Thorsten. Ja. Han skal altid dø den der sniper, der skyder. Jeg kan godt lide at skyde pace. Jeg kan godt lide at skyde pace. Sådan, det lyder nok lidt klamt, men okay, det er det, han gør. Det er jo Jarzy. Ja. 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 Fik du ham? Var det ham, der skyder Gerard imod dig? Og du fik? Du kan dominate en heavy. Eller meget, det er okay. Du kan dominate en heavy. Fuck dig! Nå, det var Dansen, der stod dernede. Okay, tænkte nok. Jeg var rart, wow. Jeg kan ikke lide dig. Du var kun at kælde det der. Det kan også være lottighed, eller... Tænk nok til mig. Jamen, jeg så godt, at du løb rundt dernede, altså, men det var bare lige om, det var dig. Jeg hjemsøger dig. Ej, det var en spændende heavy, den der. Den heavy godt lige. Du kan join mit hold nu. Nej, det er Tor. Jeg er ikke med Tor. Jeg gider ikke, hvis det er jer alle sammen, der joiner. Det er ikke så for mig. Jeg fik bare en random skud. What the? Hvad sker der der? So much bloody power! Ja, der er meget magi med. Ja, det synes jeg også. Jeg kan huske sidste år, det fik jeg ikke en skid af alle de der gode ting. Det er bare karma, Blanco. Bare karma. Ja. Du dræbte mig. Jeps. Jeg fik jer alle, og jeg kommer over syn, eller jeg er sådan spicy. Eller vil jeg også sige scout-ski, heavy-ski, soldier-ski. What the fuck? Hvad skete der? Åh, man, det var så sjovt, du. Hvor døde du? Han gik bare ind i de der, han gik ind i de der, helt plus. Okay. Nej, det, der stod der, jeg blev slået ihjel af en musefælde. Hvad? Det er fordi, jeg bevæger mig meget hurtigere. Jeg får nogle forskellige evner, men hvis der er en, som der rører ved mig, så dør jeg. Nå, så siger jeg rørt dig også. Ja, tak for det. Det er så sjovt ud. Kan jeg bruge det igen? Ja, selvfølgelig, hvis jeg bruger. Åh, så kommer der en heavy song, jeg kan ikke gøre. Eller lykke at have nok med den heavy ski. Eller heavy. Hvad? Master Sound. Fedt. Nå, men er I hygge i jer? Ja, min mor også hyggelig. Det er fint nok for mig. Det er bare en heavy derude er snigende over for mig, og så hader mig totalt, fordi jeg har dræbt dem mange gange, åbenbart. Ah, det kan du ikke tro. Jo, den der heavy, han er meget ude efter mig, åbenbart. Det er så dejligt, gerne, ikke? Han har vel gerne dræbt mig, åbenbart. Jeg skal nok gå for fat på ham. Jeg tror ikke. Super Meat fik hævn. Altså, du kunne ikke vælge ham. Super Meat Boy fik sin hævn. Godt nok. Jo, den var også lidt tavlig, må jeg så indrømme. Okay, så død. Det var bare det. Jeg var også lidt tavlig mod nu. Det blev jeg ikke. Hvad skete der da? Det ved jeg ikke. Ikke andet end døde. Det er vist det, der skete. Og der er skeletter over det hele, og der kommer en med det ikke. Jeg ved ikke hvorfor. Okay, vi fik hinanden.
Åh, oh, det var lidt for langt det der. Wow. Nå, det var ikke dig, som beskrev. Der er en, som beskrev til mig på Skype. Hvem er det? Kan det være? I hvert fald ikke mig. Er det Kevin? Det tror jeg måske, at det er ham, som jeg skrev til en gang før. Må jeg lige kigge på bagefter. Der er stor sandsynlighed for, at det er ham. Ja. Fem, det er svært at... Kunne vi ikke join jeres hold? Nej, det kunne vi ikke. Nej, fordi der er altid nogen, der er hurtigt til at join, åbenbart. Jeg laver ikke gaming. Jeg ved ikke, hvad du lige laver, men det så da noget underligt ud. Så skal vi lige se, om der kommer nogen, eller så kommer der en spire væk også. Der er en sentry! Der er en sentry! Hvorfor halvdelen af jeres hold snipers? Åbenbart ja. Fordi de, jeg ikke spillede som sniper i lang tid. Tak! Det kan jeg godt lide. Jeg får min hæv. Nej, okay. Der er en, der hævner mig åbenbart med den der sparring. Nej. Sparring. Okay, jeg synes så, det er en fed kamp. Jeg kan godt lide, når kampen er sådan lidt fair i det. At alle kan spille lige godt. Ej, det er lige godt, okay? Hvad? Så siger du det. Om det er fair kamp, alle kan spille lige godt, åbenbart. Jamen, det er sådan noget med, at det er alle noobs på ens team, og det er pisseirriterende. Hvad ved du for, om Dan kan godt lide at spille charlotte, åbenbart? Og hvorfor har vi ikke nogle flere medhjælpere? Fordi I alle sammen dør. Jeg tror ikke os alle dør lige med der sammen. Ja, jeg dør kun fordi ham der er en styrt på en pis, men det er fordi han godt lide det. Han åbenbart kan godt lide at pisse, og så tager han sådan en... Ligesom, hvad nu, ligesom du får sådan en sprøjte. Og så styrer han ud af det mod andre. Så ser de, kan godt lide hans pis. Jeg tror også, man bliver psykisk for andres pis. Du skal også dø af det. Dags med dig. Men jeg fik da kastet min superangreb. Gjorde du? Ja. Jeg vidste det her, det ville være alt for godt til at være sat. Det er samme her. Jeg vidste godt, den svarer lige væk. Okay, der er en... Jeg kan se dig, langt op. Mhm. Vi er lige ude af spawn. Sådan. Ej! Jeg er ikke tid til at lege night nu, det er ikke en night tid, det er... Næsten! Nej, jeg har skuffet dig. Okay, jeg var også spy, ikke? Spy sniper. Du skal ikke jo stadig kunne dræbe mig. Ja, okay, så skulle jeg lige have lavet en headshot. Ja, det har jeg brugt før. Jeg har brugt headshot inden man er kamp. Så headshot var en sniper, mens der var en pirate. Det kan man godt. Ja, det ved jeg godt. Der er en spider case som mig. En af mine gode venner, han var simpelthen professionel til det sådan et skydespil. Fik jeg lave en på dig, bror. Wow. Kom lige spice fra. Det ved jeg ikke, der er også tre spejl i vores hold, og jeg er den eneste, der demo man. Demo man. Og så ham der min dominate, han har dominate 2. Ham der dominate af mig, og det er bare... Run, man, run! Jeg har i hvert fald dominate 1, hvis der er noget. Jeg har bare ikke så meget liv, åbenbart. Fedt! Jeg fik den! Hvad fik du? Den der øje. Øje! Nej. Det er ikke godt. Ikke blanke omsætter. Ej. Hvad er de skeletter? Jeg finder mange af de skeletter der. De er så irriterende. Man vil have noget liv. Nej, kan den ikke bevæge sig, den der øje ting? Eller er det kun der, hvor den kaster? Jo, den flyver rundt. Den flyver rundt og siger,
Men det er faktisk Demons øje, faktisk. Altså, ja, det er det. Et eller andet... Hvis det selvom er selvom man ser i nogle videoer, at han stadig har sit øje. Ja. Han har den bare for sjov skyld. Mm. Og så er du stadig blanker. Ja. Og jeg fik din kammerat i hvert fald. Der var ikke sådan noget med pis på. Men ja, det var bare ikke godt. Men måske skulle vi prøve en eller anden andet. Scout. Ja, denne her. Nej, en Ratatouille-befolkning skal prøve. Ratatouille! Jeg har godt aldrig nogen råd for jeres hold. Eller hey, mit hold, og så giver det øjne. Eller en der flader. Hey, mit hold stinker. Åh, oh, tak for hjælp. Han fik dig. Nu tager jeg hævn. Han fik to. Det er en to. Åh, han fik to. Det er noget helt nyt. Jeg har aldrig set det før. Han fik to. Nej, jeg fik kappet hovedet af to. Jamen det er også den. Du fik to. Nej, det vil jeg ikke. Tys, lille Lotte. Nej. Lotte? Nej. Lotte. Jeg er ikke Lotte. Jeg er ikke en Lotte. Jeg er slet ikke en Lotte, ved du hvad jeg er? Lyd af jer. Lotte. Lyd af jer. Jeg er en slange. Lotte. Nej. Jeg ved, hvad mest jeg skal. Jeg tror, jeg skal forstå det. Meget, meget nemmere forstået, jeg vil sige. Så kan du lære det. Scout. Skal ikke kæmpe med mig. Sådan. Så skal vi bruge efterligne ham her. Som jeg ved, hvem det er. Som det er en dårlig forklædning. Skid så det her. Nu kan jeg ikke aktivere angreb igen. A charge. Det er mærkeligt, det kan jeg, kan jeg nogle gange heller ikke. Charles. Rigtig hvad sker. Det ved jeg ikke. Nå, men jeg tror, jeg afslutte den episode her, så tak for at du så med. Hvorfor? Der er ikke gået 18 minutter endnu. Nej, lige det. Indtil sidst næste gang, så er det godt. Hej. Hej. Velkommen til endnu en episode af Team Fox Sto, og vi spiller med Game Blankholm og Thorsen en af venner. Eller Thor. Det er bare Thorsen, det er bare sige. Det er irriterende, det der, at man ikke kan bruge sådan en angreb. Nu havde jeg, ja, det er det, jeg havde en sindssygt god ring, den der med meteoren. Meteorerne. Den skyder meteorer ned. Hvad fanden er der sjovt det? Det er meteorer! Meteorer? Jamen hvad skal man, hvad er det mene for? Nu vil den gerne den. Yeah. Sådan der, jeg fik en Men det hedder, når man får en højere rang i killstreak, eller hvad det hedder. Ja, det ved jeg ikke. Altså, det hedder ikke rigtig noget Counter-Strike, fordi det gør det bare ikke. Der er ikke rigtig noget højere killstreak, det er bare. Er det ikke i Counter-Strike? Nej, men det er mega fedt i Counter-Strike. Det er ligesom at spille Call of Duty, bare der er de der våben, du ved, de er bare... Ja. Du ved, de der... Der døde du lige bare nok. Gjorde du det? Var det ikke dig lige på headshotte? Nej. Nå. Jeg fik lige headshot inden den skifte bag. Hvorfor får jeg så får jeg bare lige den samme igen? Det gør jeg også. Det gør jeg, lol. Jeg måske lige råre for os, og det var med den her spil. Nå, så kommer der lige en og tager den ting. Det var da rigtigt. Han begår selvmord. Nej, åh, dammit. Det døde du. Jeg ville ellers have sigtet til dig. Men jeg kunne lige se. Det ville næsten være tarvligt. Fejlet. Oh. Yes, yes, yes! Det var mig, der gjorde det. Det er mig, der gjorde det. Det er hans. Jeg var den frygtenfyldende demonite. Ja, det var
Nå, så skifter vi serve, eller skifter map, hedder det. Ja, nu kan jeg skifte. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror bare, at den gør den det. Måske gør den det. Bane, du? Ja, det gør den. Jeg håber, det bliver en Halloween, eller det der med Crosshammer. This is Halloween, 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 Halloween. Nej, det var en zombie. Kom, vi får bare en zombie, det. Åh, fedt, det. Åh, oh, hvor fedt, man. Åh, oh, det har jeg simpelthen glædet mig hele året til at spille. Skal vi spille den bane? Det var spændende. Nu ved jeg, hvis du er, jeg tror... Nej, nu kan ikke join Blankholm. Det kan du godt. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween. Det skal jeg ikke huske med. Jeg ved ikke, hvad for en hold jeg skal med. Ah. Okay, tak. Jeg vil jeg danse og alt muligt, så kom sådan noget. Og Dr. Hansen, og Dr. Hansen kommer. Jeg kan bare godt lide at skære hovedet af dig, Blanko. Jeg har endelig fået lov til. Det var en mand på serveren. Jeg har kun en pyro. Og min pyro, han valgte, og han kan ikke spille. Det er fandme irriterende. Okay, det er det bedste hold, jeg har. Det er World Champions bedste hold, der kommer fra et eller andet hold. World's best, eller World's best champion. Godt. Hvor godt det var. Det er landsholdet. Ja. Det er verdens bedste hold. Der er ingen, der kan besejre det hold. Hvad? Ingen. Fordi Dr. Hansen er med. Hvorfor stiller en af mine venner Jacobsen spørgsmål? Det ved jeg ikke. Gør det? Jeg har kun en hold, som ikke gider noget. Kommer de ud at lege, eller? Jamen det er fordi, det er vi kun to i holdet. Det er en meget spændende hold. Se hvem der vinder. Se om Dr. Hansen bror klarer det. Åh, vi nu er det flere. Vi er bare nu flere nu. Nu skal du se. Au. Men hvad hedder du i spillet? Jeg hedder bare Thorsen, gør du? Nej, jeg hedder No Fire. No ligesom. Fire, okay, så... Du kan gerne snuppe ud, Thor. Hvis du vil, altså. Ja, ja, Dr. Hansen kommer og hjælper. Nu skal Dr. Hansen komme og hjælpe jer med nålen. Hedder du? Du hedder No Fire, står der. Ja, No Fire. Ikke Dr. Fire. Jeg kan også bare hedde Dr. Hansen, hvis det er steder. Nå, kammerat Dr. Hansen, og nu skal du få en nål i bagdelen, og det skal være en tyk en. Så tyk er den større end en bagdel. Åh, oh, fuck, det er det, som jeg ikke kan. Jeg er nødt til lige... Nu dør den, er Maddie. Den er Maddie, der er allerede død, og man kan ikke gøre for det. Jeg fik skeletter med mig. Skeletter. Ja, vi skal dræbe de andre. Ja, ja. Jammer. Der står han. Ja. Nej, det er der. Kan jeg nå det, Den blinker ikke. Hvad? Min håndlander kommer. Der kommer og hjælper jer. Hvor er I henne? Medic, jeg har brug for medic. Ja, medic eller Dr. Hansen kommer og hjælper. Dr. Hansen kommer nu. Dr. Hansen kommer. Pas på. Dr. Hansen, jeg har sådan en underlig følelse i mave. Siden jeg spiste min kat, så har det simpelthen været så frygteligt. Det er ikke fordi, du har fået virus til fremtiden, vel? Det kan også være andre ting. Det kan også være, at du er blevet til sniper, så siger... Hvorfor er du sniper og går ind i sporet? Fordi han har spist en kat, der vil være sniper. Det er det, jeg kan godt lide. Kat. Du siger så mange mærkelige ting, Blanker. Men det kan også være, at han har vandet i Kina. Det er dig, som du siger nogle mærkelige ting. Hvorfor er den røde? Jeg spiser nogle mærkelige ting. Nej, det var ikke min skyld, jeg spiste en kat. Det er bare altså hunden, som der var skyld i det. Hunden kan ikke have... Den kunne bare lade være med at spise min hamster. Din hamster? Ja, min hamster. Hvad sker der lige? Jeg ved ikke, hvorfor det sker. Skriver de også til dig? Det gør de også. Pas på, bagved, der er en medic. Han ser meget, meget farlig ud. Jamen det er sjovt, at alt det, de skriver, det kommer med i videoen. Det kan godt være, men den medic er næsten af. Prøv at komme her, medic. Jeg har Uber Charles. Har du lyst til at blive Uber Charles? Nå, det kan jeg desværre ikke give dig. Ja, nej. Ej, forstået dig. Fuck. Vi dør nu, Thor. Det ved du godt, ikke også?
Nej, fordi Uber Charlsen... Ja, ja, ja. Nej. Ja. Nej. Hvad sker der? Hvad laver du? Jeg må tilbage igen. Hvad fanden skete der? Det er fordi Uber Charge, så tæller det åbenbart ikke som at være på vognen. Og det er det, Dr. Hansen. Jeg ved ikke hvorfor. Dr. Hansen kommer og hjælper jer. Så hvorfor gik du? Og det er det, Dr. Hansen. Spørg mig ikke. Denne soldat kan ikke besejre dig, fordi han er bare død. Jeg dør nu. Det gør jeg. Jeg dør af skeletter eller fælder. Kom så, Blankholm. Så snipe de andre, så som vi ikke dør. Hvorfor døde du, Thor? Fordi jeg stiftede. Jeg skal ikke have mere. Jeg skal nemlig være en anden drage. Åbenbart. Jeg er en drage nu. Og nu skal I se min drage. Og den er... Jamen den dør, fordi den dør. Jeg kan også bare være Terminator, hvis det er sådan. Selvom han ligner... på det der. Selvom min Terminator ligner hovedet ikke Terminator, men han er Terminator. Terminator. Hvad skete der? Der stod en skarp og gik over og hentede en bog over på en af de små øer. Nå, så altså... Så mig ikke, så sprængte jeg ham i luften. Nå, de der... Var der sådan en græskrum omkring? Ja, han så ikke, jeg var der. Og den bliver lige prøve at se, hvad den gør. Kom her, Blanco. Fald ned. Yeah! Yeah! Har du den der hat, du får en gratis ting, hvis du går ind i den der bog der? Åh, oh, den har jeg altså. Okay. Kom, lad os gå selvmord sammen. Kan så, kan. Selvmord. Nej, jeg nåede ikke det. Du har kommet med noget. Nu kommer Terminatoren her. Jeg er nemlig Terminator. Ja, jeg kan forklæde jer. Jeg kan forklæde alle dem fra om, hvor det er. Jamen, så ved jeg, at jeg hedder nu, fordi Anton lige skrev det 1000 gange, hvad jeg hedder. Hvad du hedder? Hvad du hedder? Ja, hvad jeg hedder. Ja, hvad du hedder. Hvad du hedder nu, altså. Det der, hvad du hedder, det der... Det du hedder, det er... Det du hedder, det... Det du hedder, det er Terminator. Terminator. Hello, everybody. My name okay. is Terminator. Ja. I'm going to destroy everybody. Nej, det er det. Kom nu, Skav. Den er Skav, der ikke. Hvorfor den er holdt så dårlig? Spørg mig. Det er helt vildt. Heavy'en gør ikke en skid. Scouten, han dør nu, tror jeg. Ja, yep. Det var mig og dig, som gjorde det. Samarbejde! Teamwork! Ja, teamwork! Yay! Tænker på sådan noget manga nu. Yeah. Hvor man hopper op og giver en high five op i luften, og så kommer der farver og alt muligt. Yay, high five! Ved du hvad, den er... Kom nu. Kom så, slå mig hjælp, kom så. Jeg har fundet noget, jeg ikke kan lide en. Hvad er det, du ikke har fundet, du ikke kan lide? Det er fordi, han det er scouten. Ham kan jeg ikke lide mere. Han er bare... dum. Jeg er bange. Jeg er bange for, at han kommer op til mig. Bare roligt, kyllingmand hjælper jer. Han koster bare lige 999 kroner. Eller, nej, dollars. Eller cent. Dollars. Det passer i hvert fald til Halloween, den der hat, du har, Thor. Ja. Jeg har det der øje der nu. Det har jeg også. Skal vi gemme det til, du nok, når vi kommer derhen? Det tror jeg, nej, det gør det. Den forsvinder. Ja, den forsvinder. Den ja, der kommer en ny. Nå, ja, det er rigtigt. Du får en anden spil, det er rigtigt. Nej, der er en mere øje. Ja, der er 2 dage på hvert hold. De angriber hinanden. What the fuck, jeg har noget til at se. Jeg kaster et mere. Og så svendte jeg. Nej. Jeg fik en sniper. Jeg fik en heavy. Jeg ved ikke, hvad jeg fik. Det var en på, hvad så i hold nu. Eller det var det. Det ved jeg ikke. Det dræbte af flæn.
Der ligger en død en på hver sol, vores sol. Oh nej, no. Hvad er der nogensinde at gå ned til den der borg? Jeg ved ikke. Det gør jeg. Tak. Men jeg vil dø. Vil der ikke nogen, der gider hjælpe mig? Hvor er det? Ja, men jeg var i gang med to soldier. Altså, hvis jeg er hen med vognen, hvad tror du så, jeg er? Hvorfor er den scout? Vi er ikke dø! Nu døde den dumme scout. Vi gider ikke den dumme scout mere. Den er dum. Ja, den er dum i sin ansigt. Ja. Den er dum i hovedet. Så kan vi lige til dem. Bliver det andet hold end Nej, for ikke det skal. Hvorfor der er kun et på det andet hold? Hun har nul. Der er en af os, der rydder over. Nå, der er fire mod ingen. Jeg tror, der er kommet en bug her. Ja, der står fire mod ingen. Det var dejligt. Fire mod ingen. Nej, der bliver ved med at komme bøger op, hver gang jeg står på den. Jeg prøver at kigge, der er fire mod ingen. Der er ikke nogen på holdet. Vi er alle for gode mod. Ja, vi vinder! Jeg tror, vi vinder. Åh, så kan vi lige skal drikke de spillere imens. Jeg vil over og se, om jeg kan få en anden speciel. Jeg vil drikke en anden skørt, kong. Jeg vil sige farvel til den. Vil ikke have, den skal være der mere. Ja, jeg fik en øje. Lige til dig. Ja. Jamen, jeg vil vinde. Jeg kan ikke vinde. Jeg vil røge. Jeg tror helt sikkert på, at vi kan tabe med det her. Vi taber. Ja. Nå, nu 2 mod 2 nu. Nej, jeg er der. 2 mod 2? Okay, scout. Du kan sagtens gøre det her. Tor, du gør det her ikke. Vi vinder dig også, Tor. Måske. Tak. Det er sniper-tid. The fuck? Nej. Nå, det er en mod en nu. Mig og dig, Blankholm. Thomas Fausti, du er ikke velkommen. Fuck, du er sniper. Så går nærkamp. Jeg ved sgu ikke, om jeg har nogen nærkampsvåben. Hvad bruger du på? Det er nemlig TT. Kun altid at slippe tilbage. Det er nemlig Game Blankholm og nemlig Mr. Crack, der er mod hinanden i den der Halloween sang. Ja, ja, ja. Ja! Og så vinder han lige med ham tilbage. Han er ikke en skyld for det. NOOOOO! Jeg vandt over Blankholm. Nu er det 2 mod dig. Vi stopper nu, altså. Jamen, så gør jeg også det. Tak, synes du med. En til sidst, når skal man så med det godt. Ej.